Ja, den tyske rorfakvalitetsmaskine er normalt forbundet med roroptager. Men i 2012, der startede så med udviklingen af en to-række kartoffeloptager. Og man har kørt testbænden siden indtil 2016, hvor man så startede serieproduktion og salg af den. I dag kører der ca. 200 maskiner rundt efterhånden. Og sidst efter kørte vi demo her i landet med maskinen, og resultatet var simpelthen overraskende. Og vi vil sige, at de går ikke på kompromis med kvalitet. Se videoen her efter kartoffeloptaget, og se nogle af de steder, hvor at den har en stor fordel. Thank you.